Husk altid på at like alle mine film ude på YouTube, når det er I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare om at komme i gang med at få det gjort med det samme, når I får tid til det. Og det mener jeg altså. Så nu ved I også det. CB. Væk med CB. Sådan der. Ja. Boosted kom får vi hver dag for os nyheder fra alle vores brands, som Bajmaline Biver, Bilibi, Boss, Molo og 400 andre brands. Ja. Velkommen på Boosted.com. Ja. Ja. Hvis du har en gammel mobil liggende, indlever den på dit næste køb. Vi ses i Elgiganten.